har jeg egentlig fortalt om den gang, hvor jeg hjalp Fremad Amagers blå damer til at, de steg 2 grader, eller hvad det hedder i fodbold, jeg ved ikke så meget om fodbold. Og så var de ubesejret i 13 måneder. Det var sådan, at jeg var blevet inviteret derned til hele holdet. Og så sad alle de søde unge piger der med trænere og så videre. Og så snakkede vi lidt sammen, hvad hypnose kan, og hvad det ikke kan, og hvor det er virkelig effektivt, og hvordan og hvorledes. Og der så fik jeg indspark fra dem alle sammen. Nogle kunne godt tænke sig, hvis man gjorde sådan her og sådan her, så skete der det her. Nogle kunne tænke sig at løbe stærkere, og nogle kunne tænke sig, at hvis nogen råbte, kom igen, så gav det ekstra benzin på dem. Og altså forskellige ting og sager, sådan så at alle blev hørt. Det var virkelig hyggeligt. Så derefter, så gik jeg hjem, og så havde jeg så mange notater skrevet virkelig grimt. Så jeg havde svært ved at læse dem selv, men ikke desto mindre. Så fik jeg rodet rundt i mine notater og fik skrevet det ordentligt til. Og så fik jeg lavet et skript, hedder det, til et hypnoselydfil til de her unge damer her. Og så indtalte jeg den, og så havde jeg fået dem alle sammen mailadresser. Og så sendte jeg det til hver og en af dem. Og så sagde jeg til dem, nu skal I høre den her lydfil hver evig eneste aften, når I går i seng. Hver dag i 3 uger, og vi starter i dag. Derefter, så skal du lytte den hver aften, inden du går i seng, inden en kamp. Og det gjorde de så. Elsker, når folk hører efter. Ej, det var bare for sjov. Men det gjorde de, og det gav virkelig på det, fordi som jeg sagde før, så steg de altså 2 grader, jeg ved ikke, hvad det hedder, liga-grader. 2 op og ubesejret i 13 måneder. Altså hypnose, det kan noget. Og jeg vil lige sige, det er ikke mental træning. Det er magi, og det virker. Og hvis du godt vil vide noget mere om sportspræstation, så skal jeg nok fortælle om nogle flere. Jeg har masser af sådan nogle her, som jeg vil dele her på siden. For hypnose kan hjælpe på alt muligt, ikke kun sport. Det kan også hjælpe på, at man kan føde smertefrit, og man kan få et bedre selvværd, eller gå til eksamen, eller køreprøven. Altså, hypnose kan hjælpe med ret mange ting. Så følg med her. Hvis du har lyst til at vide noget mere om mig og mit arbejde, så deler jeg løbende nogle spændende historier. God dag. Hej. Jeg har brugt Jeanette som hjælp til en del af min fodboldtrænerkarriere, da jeg skulle stå og skulle lave en oprykning med et fodboldhold. Der ringede jeg til Jeanette og bad hende om at lave nogle hypnofiler, som alle spillerne lå og lyttede til, og jeg kan bare sige, at det virker, og det er et virkelig godt redskab til at kunne få banket noget mere motivation ind i alle spillerne. Så thumbs up herfra.